Løsningen? Ja, altså det vi jo så trods alt kan se i den her undersøgelse, hvor man går ind og kigger på, hvem er det, der er fattig som voksen. Det er ikke ligeligt fordelt, det er også dem, der er fattige som børn. Der kan vi altså se, at hvis du deler dem ind, som er i risiko for at havne i gruppen af fattige som voksne, så er risikoen markant større, det er den mørkeblå, hvis du ikke får en uddannelse. Hvorimod, hvis du får en uddannelse, så er den ikke op på de der 30-35%, så er den 20. Så man kan sige, at afstanden mellem de her to kurver, den viser jo, jamen, det du kan gøre, eller det vi som samfund kan gøre, det er, hvis vi udstyrer dem, der vokser op i de laveste indkomstgrupper med en uddannelse, så skal de sådan set i højere grad nok klare sig, end hvis de ikke fik. Og det er jo trods alt lidt en løsning, man kan gribe fat i og sige, jamen her er der faktisk noget, man kan gøre. Det vi jo kan se, når vi kigger på, hvad uddannelse bidrager med, det er jo, at hvis vi går ind og følger folk i alle aldersgrupper, så kan vi konstruere sådan nogle livsindkomster. Så kan vi gå ind og sige, jamen okay, gennem et helt liv, hvor meget tjener du så med en uddannelse i bagagen? Og der kan vi faktisk se, at jo højere eller jo længere uddannelse man har, jo mere tjener man. Men det allervigtigste er, at hvis alternativet er, at man ikke får en uddannelse, det er den ufaglærte her, jamen så kan vi se, at der er altså ret store gevinster af at få en uddannelse ovenpå, at man er gået i grundskolen. Det der med at få en uddannelse, det er simpelthen måske det allervigtigste, man kan gøre. Fordi det vi kan se, det er, at ufaglærte jobs, de er forsvundet, og de kommer ikke tilbage. Altså faktisk er det sådan, så antallet af ufaglærte jobs er halveret siden 90'erne. Så den her med at gå ud af skolen og tænke, jeg får bare et job på fabrikken, den fungerer altså ikke mere i dagens Danmark. Og derudover så kan man også se, at de tendenser, der er, altså hvad er det, der efterspørges på arbejdsmarkedet, det er altså folk, der har nogle kompetencer. Så er der selvfølgelig forskel. Ja, man kan godt diskutere, at der er forskel på højden og kurvene, men pointen er sådan set, når vi går ned på hver enkelt uddannelse og siger, okay, det bliver lidt teknisk det her. Her har vi en tømrer. Tømmeren, han tjener så mange millioner gennem livet. Hvad vil han måtte have tjent uden sin tømreruddannelse? Så går vi ind og finder nogle personer i registrene, der ligner tømmeren på alle måder. Han har bare ikke lige tømreruddannelsen. Og så bruger vi det til at sige, forskellen, det er det, der er gevinsten af uddannelsen. Og det er sådan set den lyseblå, vi har ovenpå her. Så man kan sige, vi kan gå ind og sige, jamen okay, hvad er gevinsten af alle uddannelser i Danmark? Og der er faktisk ikke nogen uddannelser, der ikke har en positiv gevinst. Man kan selvfølgelig diskutere forskellen på højden af kurvene, og det er jo både noget med, hvor meget man arbejder. Altså, har du en uddannelse, hvor der er mange, der arbejder deltid, eller hvor ledighedsrisikoen er stor? Altså, du kan godt gøre det rigtig godt som arkitekt. Du skal måske bare vide, at det kan være en lodseddel. Hvorimod, hvis du bliver ingeniør eller elektriker, så er der ret stor sikkerhed for, at du har job for den dag, du er færdig, og mange år frem efter. Det var bare for lige at sige, jamen uddannelse, det kan vi altså se. Det er noget af det allervigtigste. Vi kan også gøre effekten af uddannelse op over for samfundet. Hvis man går ind og kigger på, jamen, hvad tjener samfundet gennem et liv af, at man betaler skat, kontra at man ikke har udgifter til overførsler af dagpenge, jamen så er det den lyseblå, vi har her. Så der kan man jo sige, at hver gang at I, og det gør I sikkert alle sammen, går ud og får en uddannelse, jamen så er det sådan, at vi i Danmark vil blive mellem 3 og 10 millioner kroner rigere gennem et arbejdsliv. Det er sådan noget, man godt kan skyde sådan nogle økonomer som også i skoene og sige, det er bare sådan en konkurrencementalitet, at I render rundt med et prismærke i ryggen. Men det siger jo også noget om, hvor vigtigt det er, at alle får en uddannelse. Også dem, som kommer fra et hjem, hvor man måske ikke har tradition for det. At, jamen, går du ud og bliver tømrer, går du ud og bliver pædagog, jamen, så er det jo en gevinst. Vi kan høste år efter år efter år, fordi du betaler skat, men du koster ikke dagpenge. Man kan også gøre gevinsten af en uddannelse op i det, man kan kalde sådan livsværditilvækst. Det vil sige, sådan, hvor meget bidrager man til, at der bliver skabt vækst i samfundet. Og der er konklusionen sådan set også bare, at den er positiv hele vejen rundt. Så uddannelse, det er den rette medicin. Det man så kan sige, det er, at det er ikke sådan i dag, at alle får en uddannelse efter grundskolen. Det er vist ret klart. Det er sådan, at der har været forskellige målsætninger på, hvor mange unge, der skulle have en uddannelse. En gang så sagde man, at det var 95. Nu siger man, at det er 90% af alle unge, der skal have en uddannelse, inden de fylder 25. Og det er altså enten en gymnasial uddannelse eller en erhvervsuddannelse. Altså, man kan sige meget om krisen. Men da krisen kom, der gjorde den faktisk, at der var flere, der kom i gang med en uddannelse. Så det var da lidt positivt.
den er bare stagneret. Altså det er sådan, så når vi kigger på kurverne, når vi kigger på det, der sker lige nu, jamen så kan man godt spørge sig selv, om vi selv med alle de uddannelsestilbud, vi har, kan få mere ud af uddannelsessystemet, som det er nu. Det kunne godt tyde på, at der mangler et eller andet noget, der kan få de sidste med. Vi kan også se, når vi laver de her registeranalyser, at alle unge starter faktisk. Så er der mange, der falder fra. Og især på erhvervsuddannelserne er der altså nogle frafaldsproblemer. Så man kan sige, at det her det er det generelle billede i Danmark, at de her omkring 16% eller hver sjette ikke får en uddannelse. Det, der så er lidt spændende at se, det er, om den her sjette del er ligeligt fordelt, eller den ikke er ligeligt fordelt. Jeg var inde på det lidt før. Altså, hvordan ser det ud med uddannelseschancerne, kan vi spørge om? Vi har børnehaver, vi har vuggestuer, vi har skoler, vi har SU og gratis uddannelse. Jeg var på ferie i USA i sommer, og jeg gik godt nok meget tid på strandene med at snakke med de her søde, meget interesserede amerikanere om, hvad for et land vi kommer fra. Og sådan noget som, at vi får gratis uddannelse og til med får penge med i lommen i SU, det gør jo, at de nærmest er ved at falde ned af solstolen derovre. Altså, det er virkelig, virkelig noget specielt, og det er jo noget, man måske tænker af sig selv kunne skabe, at flere fik en uddannelse. Det gør det ikke nødvendigvis. Kigger vi på chancerne for at få en uddannelse blandt unge, når nu vi snakker om at få en uddannelse efter grundskolen, så er det faktisk sådan, så hvis du har forældre med en lang videregående uddannelse, det kan være læger, det kan være jurister, det kan være økonomer, jamen så er det altså mere end 9 ud af 10, som får en uddannelse. Der er stort set ikke nogen, der ikke får en uddannelse. Kigger vi på børn af ufaglærte, jamen så er det kun lidt over halvdelen, der får en uddannelse. Så man kan sige, at den her sjette del i Danmark generelt, der ikke får en uddannelse, den er overhovedet ikke ligeligt fordelt. Det er i langt højere grad blandt unge med forældre med ingen uddannelse eller kort uddannelse, at det sker. Det er ikke så tit hernede. Den her den er faktisk dugfrisk. Hvis I åbner Kristeligt Dagblad i dag, så er den her faktisk på forsiden. Den her, den siger noget om, hvad chancerne er for at blive mønsterbryder. En mønsterbryder, det er, hvis du ikke er vokset op hos forældre uden uddannelse, og du faktisk selv får en uddannelse. Her der kan man se, at andelen generelt, det er den grå her, altså mønsterbryderandelen, den har ligget på omkring de der 60%, så faldt den, så er den steget en lille smule igen. Men det siger jo også noget om, at det kan godt være, at vi flytter mere end hver anden ud af gruppen, der er vokset op med uforlærte forældre, men der er altså også mange, der ikke kommer med. Noget andet, vi kan se, det er, at blandt indvandrere og efterkommere, der går det faktisk meget godt. Altså, så der er også positive historier at tage med. Der er bare rigtig mange, der stadigvæk ikke bliver flyttet. Og det er i virkeligheden her, man har en stor del af problemerne. Jeg vil lige sige noget kort om, hvordan man laver det her. Fordi nogle af jer, eller de fleste af jer, kender forhåbentlig Statistikbanken eller andre værktøjer til at ligesom trække statistik ned. Der kan du se meget fine makrotal om, hvordan det går med beskæftigelsen og væksten. Og man kan også se sådan lidt af det her, jeg vil kalde altså de her mikrodata, eller i hvert fald uddannelsesmæssige tabeller. Men det man ikke kan se, altså man kan gå ind, og så kan du se, hvad er befolkningsuddannelsesniveau, og hvad er børnenes uddannelsesniveau. Men du kan jo ikke krydse de her ting. Altså Statistikbanken har ingen tabeller om forældrenes uddannelsesniveau. Det vi kan, det er, at vi kan faktisk se alle de registre, alle de regneark, der ligger bag ved alle tabellerne i Statistikbanken. I hvert fald alle dem, der har med mennesker at gøre, kan vi næsten se ind hos os. Så hvis man sidder og tænker, ja, det er fint at være sjette for en uddannelse, men hvem er det? Altså kan vi gå ned og se, hvor de bor, hvor de voksede op henne, om det er nogen, der flytter hele tiden, er det nogen, der har haft mange sager nede hos kommunen, hvad har forældrene tjent? Er forældrene skilt? Jamen, så er det sådan noget, vi kan svare på, hvis vi går ind i vores registre. Så man kan sige, her har vi sådan set bare været inde og sige, okay, alle de 25 år i et eller andet år, mor og fars oplysninger skal vi have hentet, og hvordan er sammenhængen? Det er i virkeligheden den måde, som vi arbejder på, at sige, jamen, vi har en eller anden hypotese, hvordan kan vi kigge på det? Jamen, vi skal ind og finde nogle personer inde i data. Det er selvfølgelig data, som er anonymiseret, så vi kan ikke gå ind på vores kollegaer og sige, nå for søren, din mor hun tjente så mange penge sidste år, og din far betaler ikke topskat, og hvorfor har din onkel fået et klip i kørekortet? Altså, det kan vi ikke, og det må vi ikke. Det her, det ligger på nogle meget, meget, meget sikre servere, hvor der er masser af koder og en masse sikkerhed,
Og de CPR-numre, vi kan se, de er anonymiseret, men de gør jo, at vi kan følge den samme person, både gennem et liv, men også krydset med forskellige ting. Og noget af det, man så kan lave, det er, at man kan lave en kæmpestor undersøgelse og sige, ja ja, vi har lige kigget på mønsterbrydere, hvor mange unge får en uddannelse, på trods af, at de er vokset op med forældre uden en uddannelse. Hvad nu, hvis vi tager de her unge mennesker og simpelthen bare kaster igennem alle registre? Hvad er det så, der betyder noget? Jamen, så har vi været inde her og prøvet at analysere ved hjælp af nogle regressionsmodeller. En meget, meget stor multipel regression. Har vi været inde og sige, jamen, hvad betyder noget for chancen for at blive mønsterbryder? Ja, altså, hvis du er vokset op med ufaglærte forældre, så det at have taget 10. klasse, fået 7 i mindst dansk og matematik ved afgangsprøven, have gået på privatskole eller efterskole, eller hvis du indvandrer efterkommer. Kan du huske den der kurve, jeg viste jer før, hvor man kunne se, at det faktisk går meget godt for dem? Altså, det synes jeg er ret vigtigt at have med at sige, jamen, hvis det handler om at blive mønsterbryder, så kan vi faktisk se, at de danske unge klarer sig ikke nødvendigvis særlig godt. Måske er det at vokse op med ufaglærte forældre i Danmark et tegn på, at der virkelig skal en indsats til, hvorimod hvis du kommer fra et land, hvor det ikke at have en uddannelse er relativt normalt, jamen, så giver det da meget god mening, at du måske har nemmere ved at få en uddannelse i Danmark. Hvis du er pige og bor i Vestjylland, sjovt nok, så, altså den med Vestjylland, så er der faktisk bedre chancer for at få en uddannelse. Noget af det, der så trækker den anden retning, det er sådan noget som, hvis man vokser op hos forældre, der ikke har en uddannelse, eller undskyld, et arbejde, eller hvis man vokser op i en familie, der har været ramt af fattigdom i barndommen. Altså, hvis du kommer fra nogle af de familier, der har allerlaveste indkomst, jamen så det i sig selv gør faktisk, at du har sværere ved at få en uddannelse. Det kan der være rigtig mange årsager til. Der er mange undersøgelser, der viser, at børn, der vokser op i fattigdom, jamen de lider forskellige afsavn. De kan måske ikke tage svømmehallen. De kan måske ikke komme med til fødselsdagen, fordi de har ikke råd til en gave. Altså, en hverdag, der er meget, meget langt fra nok det, de fleste er vant til. Hvis man ikke har bestået folkeskolens afgangsprøve, så har man også dårligere chancer. Eller hvis man ikke har taget den i alle fag, hvis man bor i almen bolig eller hos en enlig forældre. Altså, og vi kunne jo blive ved med alt det, vi kan se i de her data. Og det her, det er jo på ingen måde noget, man bare lige kan trække et eller andet sted. Det er en del af den værktøjskasse, vi har, når vi kan krydse de her data.